Og vi er her på Parallelvej, og vi er hos Vejer Park. Og overfor mig har jeg... Janne Kondløf. Og hvad er du herude? Jeg er tillidsrepræsentant for næsten 60 medarbejdere. I min generation ved man godt, hvad en tillidsmand er, eller MK. Men skal vi sige, vores lidt yngre seere eller læsere ved nok ikke, hvad gør en tillidsmand egentlig? En tillidsmand er en slags buffer imellem ledelsen og medarbejderne og fagforeningens forlængede arm. Forlængede arm, ja. Du har været her i Vejer Park for mange år? Næsten 19. Og hvor mange år har du så været tillidsmand MK? I 10 år. Så du kender området her? Det må man sige. Grunden til, at vi er her i dag, det er jo, at I tilsyneladende er blevet reddet. I skal ikke udliciteres eller konkurrenceudsættes, eller hvad man kalder det. Man har mange sjove navne for det der. Man kalder ikke en spade for en spade, nej. Men her for et par måneder siden, der begyndte man at mumle noget om, at man skulle privatisere jer eller lignende. Havde I nogen anelse om, man ville gøre det fra politisk side? Altså, vi havde jo altid en anelse. Vi er jo en politisk ledet afdeling. Ja. Så vi havde en anelse. Det er jo en ideologi, de har. Men det kom som en bombe. Ja, fordi jeg synes ikke, man har hørt noget om det. Nu ved jeg godt, at Holbæk Kommune har jo i princippet med, at alt næsten skal udliciteres. Og hvor heldig har Holbæk Kommune egentlig været med at udlicitere, hvis du skulle sige det? Jeg vil sige det kort, at de har ikke været så heldige. Der er måske et eller andet med lidt rengøring og sådan nogle ting, der spøger. Der er lidt rengøring, og der er lidt buskørsel, og der er sådan lidt pleje, der ikke er gået helt godt. Men nu er det ideologien, alt skal udliciteres. Men kan du fortælle mig, også almindelige mennesker, hvorfor slagte en guldkalv? Ja, det er det spørgsmål, vi andre også har gået og tumlet med et stykke tid, og har været... til at blive ked af at komme frem. Fordi jeg kan jo ikke rigtig forstå. Jeg kan forstå, at man vil udlicitere en afdeling i kommunen, som ikke kører godt. Det er forstående. Men hvad har I givet af overskud? Vi har gerne givet et overskud på omkring 5, 3, 4 millioner hvert år de sidste mange år. Og de er røget tilbage i kommunekassen? De er røget direkte tilbage i kommunekassen. Ja. Men nu her de sidste 4-5 måneder har I ikke vidst, hvordan I har... om I har været købt eller solgt. Hvordan har du og især dine medlemmer følt det? Der har været en del uro, og vi har været temmelig nervøse. Vi har en hel del ældre medarbejdere hernede, som har gået og spekuleret på, hvordan de skulle få et nyt job, hvis vi blev udliciteret. For erfaringen viser og tradition viser, at en afdeling, der bliver udliciteret, der går en måned eller to, så får man en fyreseddel. Så får man fyreseddel, ja. Men der, for de altid undrer mig, jeg synes at selvfølgelig, at man som kommune også skal få tingene, hvor de er billigst. Det ser jeg som skatteyder. Men hvordan kan et privat firma gøre noget billigere, hvor der også skal være fortjeneste, det skal der ikke hos jer, end for eksempel en kommunalt, hvis I ellers er effektive? Jamen, det er jo en af de store spørgsmål, vi andre også har stillet, fordi at hvis du udliciterer noget, og man siger, at det er 2 millioner billigere, jamen så får du jo ikke for 2 millioner. Ydelse. Du får måske for 1 million. Ja. Fordi der er nogle aktionærer og nogle ledere og noget, der skal have... Og så sker ligesom op i, også har jeg hørt, når så man, det firma pludselig skal lave noget, der ikke har været beskrevet i arbejdsbetingelserne, så får kommunen en ekstra regning. Ja, det bliver skrevet øjeblikkeligt. En anden ting, som jeg ved, at uden at sige noget ondt om jeres medarbejdere, så ved jeg, at der er også nogen, der er herude af sociale grunde. Ja, vi har et socialt kapitel, som vi skal opfylde, og som vi opfylder til fulde her i kommunen. Det vil en privat firma jo absolut ikke gøre. Det vil sige, for jævnt dansk, så betyder det, at der går måske folk, der måske ikke er 100% arbejdsdygtige, men som trods alt har bedre af at være ude. Vi har både skånejobber og flexjobber ansat nede hos os. Der er nedsat tid, og der er almindelig skånehensyn også, om der skal tages hånd om. Ja. Nu kan jeg godt gå lidt til dig, fordi jeg ved, du har været opstillet for et parti her i byrådet. Til byrådet, hvad er det for et parti? Jeg var opstillet til Socialdemokraterne, men trak mig. Jeg vil ikke spørge, hvorfor. Jamen, det var personlige årsager. Det var personlige årsager. Men så vil jeg lige til, at man spørger, du må bare svare som privatmenneske, eller som ansat her, ikke som tillidsmand, så får du ikke noget at glemme. I skal finde 4,5 millioner kroner. Og I må ikke skære ned på servicen. Hvordan gør man det? Det gør man ved at effektivisere arbejdsgangene, og det gør vi muligvis ved at effektivisere områderne. Ja. Men det kræver jo selvfølgelig, at alle mand står sammen om det.
Og det vil vi meget gerne, for vi kan godt lide vores arbejdsplads. Ja, men nu spørger jeg dumt, og måske lidt groft. Jeg er også skatteyder. Hvis nu I går hen og kan opfylde det mål med at spare 4,5 millioner, uden at forringe servicen, vil man så ikke sige, at det burde I have gjort for et par år siden? Jamen, så vil jeg sige, at det har vi jo gjort, siden vi har kunne aflevere i stedet mellem 3 og 4 hvert år til kommunekassen. Ja. Så har vi jo sparet dem før os. Når nu vi engang kommer hen til maj måned, og det her, den her sag skal i byrådet, har du ikke kvalificeret gæt, hvad der kommer ud af det? Jeg har et håb, at vi får lov til at køre, som der nu er blevet af omstillingsgruppen, arbejdsgruppen, hvad det nu kommer til at gøre, siger. En spade har mange navne. Det har det, og vi ved ikke, hvad det kommer til at være. Der er åbenbart en difference imellem de to ting, som vi ikke er klar over, hvad bliver. Men jeg vil tro, at når først vi har, og vi får nogle arbejdsopgaver og nogle måltal, jamen så kan vi også opfylde det. I ved ikke engang rigtigt, hvordan I skal finde de 4 millioner. Er der nogen, der har anvist jer, hvor I skal gå hen og kigge? Nej, det er der ikke. Det er noget, som Vej og Pagt og Vækst og Bæredygtighed skal gå sammen om, med Klima- og Miljøudvalget, så vidt jeg har forstået. Vi siger tak til Janne Konef. Og så tror jeg, at vi skal have en herre i hen med mikrofonen og videoen. Og du hedder? Det er Claus Rokkedal. Og vi har jo set dig før her på Holbæk Online. Claus, nu er tingene til synlandet faldet på plads. Nu skal I have en medindflydelse på den her. Det må ikke hedde omstillingsgruppe. Hvorfor må det egentlig ikke det? Jeg tror, det er en lille smule ordkløveri, det vi snakker om lige nu. Jeg tror, det, uanset om det er en arbejdsgruppe eller det er en omstillingsgruppe, så det, der skal gøres nu, det er jo at prøve at søge og finde ud af, hvordan finder vi 4 millioner eller 4,5 millioner kroner, og hvor er det, hvor er udgangspunktet hen? Det er jo ligesom det, der skal afklares først og fremmest. To ting, jeg vil spørge dig om. Nu er I gået med, altså det vil sige 3F. Du føler dig ikke, I på en eller anden måde bliver gissel i den her sag? Det er en balancegang. Du har fuldstændig ret. Vi er jo godt klar over, at hvis vi kommer ud i en sparerunde, så kommer til at gå ondt, både på det personalmæssige, men også på det maskinmæssige og sådan ting, jamen så kan vi jo også godt få at vide, når I var med til det, men vi har det ligesom en gammel dreven venstrepolitiker, en gang sagde, if you can't beat them, join them, og så må vi jo gøre det. Det skulle ikke være en herre Ellemann. Det er det vist nok. Ja, det er godt nok. Så en anden ting, som fagforening, er I så principielt imod at udlicitere offentlige opgaver? Vi er ikke imod principielt, det vil være farligt at sige, fordi jeg hørte før, du nævnte noget om, jamen de steder, hvor man kan se, at det giver en god mening at udlicitere eller konkurrenceudsætte noget, jamen så er det jo en god øvelse, både som, set med fagforeningens øjne, men der også som borger i en kommune er det jo en god ting. Men vi har jo også været ved at se, at man skal udlicitere en vej- og parkafdeling i en kommune, som vi ved jo giver et overskud hver evig eneste år. Claus, nu er du ikke politiker, vel? Nej, det er jeg bestemt ikke. Men jeg vil spørge dig, tror du også, der er noget ideologisk i det, at man ligesom siger, hvis man får hul på den her nød, så er der også åben for, at mange andre ting kan udliciteres i Holbæk Kommune? Ja, altså hullet på nøden, den er jo ikke opstået alene i Holbæk Kommune, den er opstået i hele Danmark. Det er jo helt klart, som jeg ser det, uden at være politiker, en der er en stor grad af idealisme, eller ideologi i det, bestemt, fordi jamen, det giver jo ikke nogen mening om at udlicitere noget, som giver overskud. Det synes vi ikke, det gør. Nej. Og hvis der så er nogen, der synes, at det er en god idé alligevel, så kan vi ikke... Så er det ideologi, så er der ikke fornuft. Ja, vi kan ikke se fornuften i det, det må vi erkende. Holbæk Kommune har jo før prøvet at udlicitere ting. Hvordan er det gået egentlig? Jamen, det er jo gået knap så godt. Vi har jo inden for vores område, jeg er fra 3F, vi har jo haft rengøringsenheden, som har været kommunale igennem mange år, er jo udliciteret for 4 år siden. Ja. Og der har i hvert fald... Der er en anelse problemer, kan man sige. Det må vi sige. Skal vi sige værligt lidt... Nu er det jo fredag, og det er godt vejr i dag. Det har været en anelse problematisk. Ja. Vi kan jo også se, at hele plejeområdet ude i Østbyen røg jo tilbage til kommunale hænder, fordi det ikke kunne lade sig gøre. Vi har haft noget handicapkørsel med busser. Det gik heller ikke så godt. Nej, men hvis nu er lidt grov ved dig, og så sige, at du kan lade være med at svare på det. Er det måske, fordi noget har noget at gøre med, så nogen siger, at Holbæk Kommune er ikke så smart, når de udliciterer tingene. At det ikke sådan set princippet i at udlicitere, at der er noget galt med, men det er ligesom Holbæk Kommune ikke har haft nogen særlig heldig hånd ved at finde de firmaer, der er fået opgaven. Ja, der er tænkepause. Jamen,
selvfølgelig kan man være uheldig og få entreret med nogle forkerte, men jeg ved jo selv, som var med til at udarbejde udbudsmateriale i sin tid, det var ikke nemt at få de rigtige ting til at stå i udbudsmateriale, så man ligger nok en lille smule, som han har ret. Ja. Og vi har talt med? Det er Claus Rokkedal, faglig sekretær i 3F. Tak skal du have.